Halløj, og velkommen til. Som I nok har gættet, så spiller vi Creative endnu en gang. Fordi at det synes jeg bare lige pt. Der synes jeg bare, det er sjovt at spille Creative Maps. Altså, som der virkelig gør noget ud af. Jeg kan rigtig godt lide at spille dem. Og det er sådan, at for en uge siden eller to, jeg kan huske, hvor lang tid siden det er, der spiller jeg noget, der hedder Trollon, som er Isco. Og det map synes jeg, der var mega godt lavet, fordi man sådan skulle tænke sig lidt om, samtidig med, at man skulle have noget parkour og sådan nogle ting. Og nu to er kommet. Og den, ja, den har jeg ventet på lige siden, fordi der var snak om allerede der, at han ville lave en toer. Så den har jeg gået og ventet på, og det var et virkelig godt map. Altså, jeg kunne virkelig godt lide sådan, det, der var lige en enkelt ting, som der var lidt åndssvagt, men det kan I måske regne ud i videoen, hvad der var, jeg synes, der var rigtig dumt. Og der var noget matematik indblandet, så siger jeg ikke mere. Men ud over det, så var det rigtig godt map. Så ja, det får jeg nogle clips af her. Jeg undskylder lige på forhånd, videoen, altså de her crazy videoer generelt, det bliver nok lidt lange. Og det er fordi, jeg har ikke lyst til at klippe så meget fra, for jeg synes, altså, man skal lov til at se det hele. Og så må man selv spule lidt, hvis der er noget, man ikke gider at se. Og jeg skal nok huske, der er mange, der har spurgt efter, om jeg ikke, når jeg spiller Crazy Maps, om jeg ikke kan sætte link ned i beskrivelsen. Koden, det skal jeg nok prøve at huske at gøre, men ellers så står koden altså helt øverst op på skærmen. Det gør den hver eneste gang, jeg spiller Crazy. Ja, så kan I se koden der, men jeg skal prøve at huske det. Hvis jeg ikke gør det, så undskyld. Jeg har allerede snakket en del, så jeg skal nok gøre det kort. Kun køn i itemshoppen. Abonner gerne, like, og eventuelt smid en kommentar, hvad jeg har andre idéer til, hvad jeg skal lave i fremtiden. Ish, men lad os komme i gang med videoen. Det udkom i går nat. Jeg har ikke set andre spille det endnu, så... Det havde jeg ikke med det sidste, men jeg har alligevel hørt folk sådan snakke om det. Så vi kan ikke finde hacks? Det tror jeg ikke, vi kan, så jeg tror, vi skal finde ud af det hele selv. Det er okay. Ja, det var også kun ét, vi ikke rigtig kunne sidst, fordi der er et virkelig svært hop. Jeg var alligevel lige ved at snyde den. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Bare hoppet over. Ja. Jeg tænker, at vi skal prøve måske i den her gang, at vi skal prøve lidt, og se om vi kan finde den, altså den vej, man rigtig skal, inden vi klarer selve det der parkour, man nok skal for at komme det derhen. Det synes jeg lyder. Det lyder som god. Prøv at se, om vi kan regne det ud. Og så hvis vi ikke kan, så må vi så klare det og finde ud af, hvad man skal. Hvis så tror vi, der er et eller andet hemmeligt her, man skal vide. Der er en eller anden... Hvorfor er der lilla der? Lilla? Og i hjørnerne er der lilla. Kan du huske i første map? På level 15? Jeg kan ikke huske, hvad der sker. Jeg røg tilbage til level 1. Du er igennem sådan en blok der. Så der skal vi nok passe på. Okay, lidt. Okay. Og vi har et trollface. Og... Det tegner godt. Ja. Man kan ikke gå ned. Og kan man gå ned her, man går ned. Dør man hernede? Det gør man. Og der er checkpoint her, det vidste jeg engang. Skal nok det op til at starte med. Ja, det tænker jeg. Der er ikke et eller andet. Der er ikke det, fordi jeg tænker, at de her de er sådan nogle farvede nogen. Alle sammen. Det kan godt være, at der er en af dem her, som kamuflerer sig. Og en af de der, som man godt kan gå igennem. Ja, men det er rimelig svært at finde ud af det, ikke? Jo. Det er sådan noget, man bare skal gå herud og bruge den, så man kommer over på den anden side, altså. Det kunne selvfølgelig godt være. Kan man det? Man kan hoppe over. Nå, altså så skal man nok ikke. Kan du komme tilbage igen nu? Ja. Det kan du godt, okay. Hvad er så med den anden side? Der kan man heller ikke komme ind. Nej, der skal man nok impulse over, hvis det er. Jeg tror ikke helt, der er noget derinde. Nej, tror jeg sgu da ikke. Skal vi lige prøve at lave den helt smart her, Isco? Skal du prøve impulse op? Okay, ja, man ryger bare tilbage. Er det en vej tilbage? Ja, det er en vej tilbage. Skal vi gå ud fra, mand? Okay, jeg har rent mange impulser. Jeg tror, jeg skal man ikke derover. I... Det kan man jo rigtigt. Du kan komme derop, kan du? Lige over? Ja. Kan vi prøve. Jeg prøver op i loftet. Det kunne man godt. Ja, for jeg tror ikke, du kan. Hvordan gjorde du løb du bare ud over? Ja, så sådan... Altså... Ja. Jeg flyver op i loftet. Du skal løbe lidt mere. Du skal kaste sådan... Du løber lidt længere hen over den. Der er ikke et eller andet hemmeligt hul her. Nej. Kan man så? Kan man impulse herover så? Det kan man godt, okay. Altså jeg kan ikke rigtig se nogen... Jeg kan ikke rigtig se nogen hemmelige huller eller noget som helst. Jeg kan se noget. Er der et hemmeligt hul her? Næ. Og så skal jeg lige prøve. Det går godt. Shit, jeg døde på den aller sidste. Nej. Nej, jeg røg for langt igen. Oh my god.
Det var ikke vejen frem. Altså, jeg kan ikke se nogen hemmelige veje, så jeg går herover og kigger ud fra, at der er et skilt. Eller et eller andet. Det er klart. Der er en mønt i hvert fald. Skål! Okay, Isko, du havde faktisk ret. Det ville faktisk, give gode point. Fordi du regnede den ud. Man skal impuls over den venstre, venstre hegn i spawn. Jeg havde ret. Du havde ret, det havde jeg fandme. Så venstre, det må jo være den, man... Ja, det må være den, her. Her. Det er den, hvor vi ikke ville tage ind, fordi vi tænkte, det var åndssvagt. Ja, så der havde du faktisk ret. Men hvor skal man så ind herfra? Det går, man skal helt op. Ja, det er simpelthen lige, at vi bliver snydt. Hvad er det for en lyd, når det bare man lander på den? Oh shit. Det går, der er hul i loftet, ja, det kan godt være. Det er også det, jeg tænkte. Og her! Åh. Okay, den, hvorfor fik jeg ikke set den? Okay. Der er faktisk point til dig, Isko, fordi den regnede du faktisk ud allerede til start med. Hvad med den her? Hvorfor kan man komme herop? Det er sådan noget, jeg undrer mig over. Ja. Det ved jeg faktisk heller ikke. At man skal have speed, og så skal man over til bounce paddet. Hvorfor man speed den? Den er lige hernede. Så skal man vel løbe en eller anden route. Shit. Og mister man speed, hvis der man rammer noget? Nej, men du mister selvfølgelig sådan tid, hvor lang tid du har den. Nå. Okay, det er noget af den labyrint, der skal igennem her. Shit. Jeg har vandklaret det der hop der, hvor du skal sådan op. Jeg løb bare og hoppede lidt. Hvordan kommer jeg ud her? Jeg forstår ikke det der hop. Jeg forstår ikke helt det her. Hvad skal man løbe igennem her? Wow. Nej, det skal man heller ikke. Vent, man skal ned eller? Jeg tror sådan, jeg mister mit boost der. Okay. Jeg forstår. Og det er derfor, man kan komme ud her. Med to... Nej, hvad? Okay, det er noget af en rute, man skal løbe med det speed der. Og så skal du op her. Lige her. Shit. Og så skal man... Jeg har mistet det der. Okay, det var faktisk mig, der mistede det. Okay. Nej, jeg har holdt for langt. Kan man ud og hoppe her, det kan man. Her. Okay, så... Nej, vent lidt. Og så skal jeg bruge bouncer. Jeg skal løbe videre. Okay, jeg kommer over på en anden side. Wow, okay, ja. Er det måske inden? Må jeg løbe ind her? Og her? Hvor? Lige her. Turn around. Nå, når man er klar. Nah. Wow, okay. Jeg kan ikke spawn, når det er der. Okay. Så er der... der er land. Så. Nu synes jeg ikke, vi skal volde det. Jeg skal lige se, hvad der er i den her lane. Der er... skud. Okay. Der er folk, der skyder. Jeg kan ikke... Og du har et våben? Okay. Ja, ja. Så giver det mere mening. Jeg tror ikke, der er nogen... Man kan gå ud gennem mappet her. What? Er man det? Ja. Jeg er ude af mappet. Der er en bil. Nej, hvad? Der står level 69 herude. Nej, hvad? Det tror jeg da, du var. Hvorfor? Jeg har sat level 69, det er for, inden vi har fundet det secret level her. Hvor fanden skal vi så hen? Det går det noget, at det her man skal, og så man bare skal vælge et bestemt sted hen, men vi ved ikke lige hvor. Det tror jeg ikke, man skal det. Jeg trykker lige respawn. Shit. Skal vi bare sidde og løbe, og så er der en nej, det var det ikke. Au. Shit. Jeg kommer igen. Muligvis. Stop med alle sammen, for at du kunne vinde den. Okay. Okay, så det der vi gjorde, Isko, det var ikke rigtigt. Vi skal skyde, hvor den der, det der solur, det peger. Jo. Okay. Hvad? Det lyser der op. Jeg ved ikke. Hvor fanden skød du hen? Hvor var det henne? Her. Jo, den der er åbnet. Kæmpe smart. Det er smart. Så mister vi. Ja, okay. Jeg synes stadig, min var stadig bedre. Ja. Jeg er klart, at jeg har hoppet. Nej. Shit. Det er de her virkelig svage hop. Nå, man skal sikkert ned og ramme den der. Og den fungerer, okay. Ja. Hvad er der? Vi lige sikrer mig ikke ud af det. Der er et eller andet. Men der jeg gætter på, at det er derfor, at du skal tage isen. Det kan faktisk godt være, det var. Jeg tror, at den her skyder dig helt vejen op i toppen, og så tager du isen og flyder hen igennem. Er du klar? Ja.
okay, måske helt egen op, men jeg tror, det er nok. Den sådan der, og så... Whoopsie. Jeg skulle... Nej, det var ikke nok. Åh. Oh. jeg ramte ikke engang ordentligt på den der hoppe-ting. Nej. Ja, den er... De er så lidt træls, de der hele mini-hop. Man skal sikkert bruge isen eller en andet sted, så. Nej, jeg tror bare, du skal nok op. Jeg ved bare ikke... Jeg kan hoppe bedre, end det, jeg gjorde der. Åh, shit. Hvordan kom... Du kan bare klare dem, og du kan ikke engang klare dem. Jeg har hoppet bare midt imellem det. Du skal ramme lige på kanten der, hvor du stadig flyver opad. Du skal lande lidt over midten. Der er det simpelthen, jeg lige klar hoppet. Ah, okay. Get ice, then bounce on the super jump. With ice on your feet, go all the way up the ramp. Hvordan får du så meget... Prøv at se, når jeg gør det her, prøv at se. Okay, så kigger du, og så kan... Oh my god. Så man skal herop, og så... Du skal bare ned i den der, så. Hej, hvad? Du skal ikke hoppe. Der skal du med superjump. Du skal den der superbouncer der. Du skal ned i den her igen. Nå. Du så sådan der, så... Ah, fuck! Jeg tænker, man skal hoppe ned på den, så. Nej, man skal ikke hoppe der. Endelig en ting, du er dårlig til. Mhm. Klarer den. Og så... Jeg tror det er fint, når du så flyder ned i den med så meget fart, så flyver du helt vejen op i den anden ende igen. Jeg prøver lidt. I have an idea. Men jeg tror, jeg har set det. Ej, fuck. Men det er fordi, at døren er oppe i den anden ende deroppe, ikke? Ja, altså helt oppe på isen. Så du skal ned op på isen, ned og ramme den der for at flyve endnu højere op. Ja, men man rammer den jo bare ikke rigtigt. Men det er så det, der er problemet. Nej! Den løber ind den her. Nej. Ja, det er godt, det kan jeg godt se. Men det er fordi, jeg tænker, hvis man får isen med ned, og så går hen til døren, og så hopper sådan ved døren, så man går hurtigt fart og bliver skubbet ind mod jeg den. Ja, du er klog. Jeg tror ikke, det er, men det er fint nok. Det er et worth a shot, tænker jeg. Det man gør, ikke? Man hopper herover, så siger man, så går man... Ja, og så skal man op... Nej, så skal du op på... Herop. Og så... Nej, man går... Okay. Skal du her? Ja, præcis. Den her. Vi prøver at se. Åh, så får du lidt mere fart på. Ja, så går vi ned her. Hop. Og så går vi lige ind her. Fordi så får man... Nej, hvis jeg lige kunne finde ud af det. Vi får lidt fart på her. Og lidt mere fart på, og... Du skal jo stadig hoppe hen på den der. Det er faktisk rigtigt. Ja. Jeg har fundet en trick til dem her, tror jeg. Nej, det havde jeg ikke. Åh, shit, det var overhovedet ikke nok. Jo, der klarer den. Kommer du op? Ja. Okay, perfekt. Så er der sådan, man skal. Der er zombier herovre. Ja, du skal lige vente på, at vi skal ikke blive alt for sure endnu. Sådan. Jeg er ikke sure. Hvor hele vil de sgu? Jamen, jeg glider direkte ned. Jeg ved det godt, jeg driller. Vi løber lige herop, zombier. Åh, shit. Nej, jeg røg lige præcis. Shit. Så er jeg mistet ret i noget. Det er altid noget. Og nu kan jeg nogenlunde finde ud af den her, så det er også noget. Det vil lige have is, og så stopper vi herop her. Åh, shit. Kan jeg nå det her nu? Jo. MBJ'et. Åh, hej. Nej. Jeg har is på fødderne. Nej. Nej. Jeg er lige dem alle, der kommer op, for jeg gider ikke have dem herop. Jamen, jeg har kun en pickaxe. Ja, men du skal have fjert på en pickaxe. Det er faktisk rigtigt. Ja. Dræb lige den bag dig. Det er for at spørge flere, jo. Jamen altså, jeg... Det kan være, hvis jeg smadrer spawneren. Kan vi det? Har den? Den mister ikke liv. Pis. Bare hop derud. Ja, det er godt til. Ja. Og der er flere zombie... For helt, der er flere zombie-spawnere. I sko, der... Okay, cheese again, Megan. Jeg kæmper med min egen zombie her. Okay, jeg har fundet, at vi skal... Det er ikke at lave hoppet, altså. Vi skal have en af de der ranged zombier til at kaste noget i... Hvorfor er der en dør her? Wait a minute. Vi skal have dem til at kaste ind i den der klube der. Men hvorfor er det sådan et her? Hvad er det, jeg har fundet her, Isko? Okay, never mind. Ej, jeg er død lige. Okay. Vent, nu er du ved mappet igen. Det er bare udsigt. Kan man falde ud? Det kan man godt, okay. Hvad tror vi, man skal her?
Ud over bare bait trap. Ja, og så skal man se det igen med en af dem igen. Skal vi, er det vi går ud fra? Jo. Vi vil lige prøve det. Jeg går der altså. Au. Jeg skulle ikke finde den der. Oh shit. Oh fuck. Gå af. Nej, det kan gå af. Man kan gå ud i den nummer. Hvad sker der her? Hvor gik det ud? Der er sådan en lille blok. Au. Det her? Den er afgivende. Nej, nej, det kan man ikke. Fuck. Jeg vil prøve at klare den, som vi skal klare. Jamen det er også det. Det er faktisk en rigtig lang trap. Den er faktisk ret lang den her, som man siger. Man det? Fordi det er sikkert bare en tilfældig trap, som man skal igennem. Og det er okay. Grab an input from inside the second trap. On the right. Det er derfor, der var den der ting. Nej, det var ikke en spawn pad, det var en... Og hvor skal man så bruge den hen? Er der et eller andet sted, man kan gå op? Skal vi tage den hele vejen tilbage igen? Ja, ja, det er den er bare dø. Jeg har den hele vejen tilbage, Isko. Og du dør for hårdt. Jeg døde også. Fuck. Og jeg fik en. Nu kan jeg så ikke komme... Ah! Jeg håber bare, at den er lysbog. Altså. Ja, det kunne jeg gøre. Det kan vi godt se. Jeg tror kun da... jeg tror, jeg skal bruge den her for den anden respawner. Vi ved med, at jeg får fat i den, og så fejler jeg den. Ja, har du forsøgt endnu, tænker jeg. Der. Ja, og så har du den, hvis du dør. Det er også en iskultur. Du er simpelthen på tronen. Ja, jeg er kongen af iskulturen. Så er jeg ja. Det er sgu, den virker ikke særlig godt, den der isko. Hvad er der en tiller hernede under? Eller hvad? Ah, så skal... Okay, så er der boost. Okay, så er der sikkert traps. Ja. Åh oh shit, okay, what? Okay, den der er svær at bait. Åh oh shit. Der skal man dreje rigtig skarpt. Ej, jeg skulle ikke crouch der. Nej. Han døde der. Okay. Åh oh shit, nej, der er også traps her. Og det gik ikke af, perfekt, okay. Kæmpe snyd. Nej, man skal bruge disk, og man skal længere endnu. Jeg har ikke lyst. Ja, i. Tror måske, jeg har den her isko. Jeg er kommet hele vejen igennem. Sådan, så find lige den der clue, så jeg ikke behøver. Ja. Don't jump at the ramp. Use the invisible launch pad on the ground. It's 3 tiles after the ramp up. Åh, så jeg skal klare den igennem det der. Ja. Den er sikkert. Jeg tror, jeg klarede den her isko. Jeg klarede den. Kæmpe jit! Og vi har masser af tid, Isko. Vi har lidt over 3 timer endnu. Ja. Tænk, vi kan få den der bug med, at der står en time der med. Jeg tror måske, jeg har fundet noget måde at klare level 8 på. Men jeg ved det ikke endnu. Jeg prøver lige at se, hvor jeg ikke skal hen. Ja, jamen jeg venter lige stille på dig herovre. Jeg skal lige gå forbi mit hus lige og fikse det her. Kommer Isko! Nej, fuck. Du kiggede bare lige ud, seriøst. Isko. Hvad nu? Jeg har muligvis gjort noget dumt. Hvad har du nu gjort? Ja, har muligvis gjort, som vi kan, kan komme videre. Ej, hvad er du lavet? Jeg var lige ved lolle og køre den der ATK over mod dig. Og så landte den på et sted, hvor... ja, den... kan du ikke smadre den? Jeg tror ikke, jeg kan komme til. Så skal jeg ramme det der usynlige launchpad, hvis jeg kommer til det. Hvor er det her? Det var her. Nej, det var ikke der. Hvad er der sket her? Jeg har måske fundet en løsning. Nej, jo. Ja, men har du så fundet en løsning på det? Ja, hende? Jeg har fundet en måde at smadre den på Isko. Nå, det var alt. Ja, jeg skal bare lige ramme den for 20 damage igen. Den havde heldigvis kun 40 liv. Hvad tænkte hvis den havde fuld? Så skulle jeg gøre det her 20 gange. jeg kan ikke klare den her. Oh, jo, Isko, den kommer. Don't stop. Jeg forbedrer mig ikke. Launchpad der, og offer. Skal lige lande skal på den. Skal man erfare den helt fra start, eller kan man godt, hvis man lige beta på trap? Hvor godt du kan. Ja, jeg fik smadret bilen. Jeg prøver bare lige klare det her lidt. Jo.
Hvorfor døde jeg? Jeg skulle ikke hoppe, sagde du til. Jo, så skal du lande på felt nummer 3. Men kan man hoppe fra, hvis du hopper over, kan du så... Nej. Jeg laver nogle sprays der, hvor du skal lande. Okay, den, så den her bil, den har 400 HP. Så jeg skal ikke køre den ud over kanten igen. Nej. Okay, det kan godt være, at jeg skal klare den alligevel for at finde ud af, hvad fanden man skal. Og, og fordi du er så ked af, at du kan klare den, så trøstig spiser jeg lige på din vegne og spiser en talfisk. Nej, jeg er ikke okay. Mhm. Jeg er glad for det. Ja, det, så tager du ikke på, Isko. Jeg tænker på dig. Jeg kan ikke komme ud. Jeg kan ikke komme ud i det der lort. Jeg klarede den på den forkerte måde. Nu kan jeg finde ud af, hvad jeg skal. Ah, der. Okay. Jeg har fundet videre til level 9, Isko. Det er vigtigt. Og ikke på mig selv. Jamen, det skal du. Har du aldrig set dem, eller hørt MGP-sangen, eller hvad? De handler om, at man skal tro på sig selv, og om kærlighed, og om mobning. Jamen, det, jeg føler, det her map, det mobber mig. Det gør det måske lidt. Ej, der fik du nogle sekser. Jeg er simpelthen nieren. Ja. Ja, det der var med den. Det var, at der var en, er noget på væggen. Der var sådan, der er de her bokse, og så kunne man sådan, man gør sådan her, så kunne man på en af væggen se sådan en lille bombe, som sprang, og så faldt der en bil ned. Så stod der så, at man skulle herop. Okay. Så jeg fandt bomben først, men jeg kunne ikke rende ud, hvor man skulle hen, for jeg gik et tjekke derop. Så nu er vi her. Og det jeg kan se ved den her, det er, at der er Tilia. Ja. Som giver sådan en speed boost. Så jeg ved ikke, om det, man skal bruge det her, det går, man skal det. Så får man lige sådan, jeg ved ikke, om det gør nogen Jeg tror, man kan hoppe ud i midten, så. Okay. Så er selvfølgelig de der. Der er masser af traps. De holder rimelig længe, vil jeg sige. Okay, det går. Han har extended dem. Oh shit. Man skal selvfølgelig bait trapsene, det er jeg ikke lige tænkt på. Der er ned imellem en af de der traps imellem platformene af mit gæt. Ja. Yeah. For eksempel her. Jeg tænker, du lige, du klarer den over. Jeg føler, det er meget svært at finde sted, hvor man kan stå. Åh, den blev ramt på den der. Okay. Okay, tak. Okay, den har, hvad vil jeg ramme af? Det her? Jeg håber, det er nok. Go through the first poison trap on the left, use the pepper. Jeg kan godt have sat mange tidligere. Jamen da. Dejligt mange chili. Okay. Okay, sådan ja. Der. Hvad siger du? Meget for parkour, og det er også fyrværkeri. Det larm faktisk ret meget. Jeg prøver at gå derud på den der. Står den lige på kanten, så vil du se igen. En blok her. Og hvor er der en blok her? En. Kan man gå ind? Ah. Ja, der kan du. Der er også en blok her. Man kan gå ned her. Nå, den her døde, der er jeg gået ned på. Jeg fik den! Blok 2. Nej, hvad? Blok 3. Nej, hvad? Hvor regner? Du skal prøve at tage et eller andet random sats. Og så håber jeg, at jeg går tilbage til spawn. Jamen, jeg tager den lige her. Du tager bare og satser lidt. 76. Sådan trap. Så vi må være log 2 gange 24. Det var ikke y. Så får vi, at det bliver 21 log 5 i minus første. Hvorfor kan den ikke log 5? Og log 2 kan den heller ikke lave om til tal. 9, siger den. 9? Er der en, der hedder 9? Der kan jeg heller ikke se 9. Jeg kan se 8. Hvor er 8 hen? Ja, 8,0 et eller andet. Det er godt. Det er simpelthen, vi ikke kan finde noget med matematik, eller også så kan han ikke finde noget med matematik. Jeg har fundet ud af, hvad for en der er rigtig. Har du det? Ja. Hvad for en er det? Den her. Prøv du bare en tilfældig. 125. 125. Jeg ved ikke, hvordan 125 nogensinde har passet den der. Stoler vi på det her? Nej. Det var rigtigt. Ja.
Det giver overhovedet ikke det. Nej, det synes jeg heller ikke, det gør. Han er helt forkert på mig med. Nope, står der her. Så er du ikke den her vej. Og så simpelthen også nope. Så vi skal lige ud. Er det sådan man skal hoppe på dem her? Ja, det er det, okay. Åh, oh shit, det er langt hop. Okay, det var jeg klar for. I was not ready for that hop. It was very, very long. Off! Okay, what? Gik af der. Men det er så også det eneste lange hop der. Længe hop, skulle jeg sige. Lange hop. Det er det eneste længe hop? Det er det eneste længe hop, ja. Og før dem hen. Den... What? Okay. Den fører mig tilbage til level 12. Altså fra starten. Det var en fejl tilbage. Så det er ikke det, vi skal have der. Nej. Det er fuck. Vi er på level 12. Ja, det er også det. Altså, den her blok, der er i loftet. Ja, den rører bare igen. Hvor er du hen? Du skal jo ned under mig. Ja, hvor er du hen? Hvordan kom du derned? Jeg klarede den der med fælderne. Gjorde du også det? Ja. Hvordan kom du derop? Derop, det er spawnen. Du er på en anden level 12, der bare, 12, der bare ligner min level 12. Ah. Der er bare snydt dig. Så er det sikkert en af de andre veje, der er nu. Ja, det er det sikkert. Okay, det er jo tricky. Nej, det er bare lige, du bliver snydt. Jeg tænkte også lige, du skulle da ikke op med mig. Ja, jeg klarede den i sko... Okay, det var forvirrende. Øj, okay. Ja, der var jeg virkelig forvirret, hold da kæft. Du er forvirret godt nok også mig, ja. Ja, du skal igennem den der det lange hop der. Så kommer du ned på den. Jeg glemte det lange hop, og så fejlede jeg hoppet efter. Nå, okay. Okay, så kommer du ned på det andet niveau 12. Meget bedre lige i level 12, hvis du skal klare noget. For at komme videre. Ja, det gør noget drastisk, Iskos. Jeg tager lige en salgfisk på din vej igen. Det er jeg glad for. Den er rigtig godt, faktisk. Jamen, det er jeg endnu mere glad for. Oh, fuck. Ui. Oh, okay, hold on. Jeg har fundet ud af, at man skal have næste level, men jeg tror ikke, det er nemt at klare, nødvendigvis. Åh, oh, nej. Det er jeg kommer til at tilte. Mere end jeg allerede er. Åh, oh, never mind. Vent, lige springe den her, tak. Okay. Jeg klarede det. Godt. Jeg tror måske, at jeg sprang eller andet i luft. Ja, det tror jeg da også, du gjorde. Åh, der er åbnet vej. Jeg har klaret... Hvilken vej? Skulle den ene vej, du gik? Eller? Den her over med mig. Den her over mig. Og skal man hoppe som... Ej, hvad? Skal man det? Fuck. Åh. Jeg har klaret et hop der. Jeg ved ikke hvordan, men jeg klarer et hop. Den her tror jeg. Ja, det fik jeg den. Okay, så skal jeg... Ej, det skal være den her vej rundt nu. Men jeg kan finde ud... Jo, jeg klarer den der, okay. Nej! Det er faktisk sjovt at hoppe på dem der. Okay, det er faktisk den der. Det er sjovt, at du går ind bagud. Ja, okay. Er der en mønt hernede? Der er en mønt. Da. Nej, jeg skal være med. Jeg vil prøve lige ind at læse beskeden. Jeg lige se, om der er et eller andet, der giver det væk. Det synes jeg ikke rigtigt, det er. Nej. Okay, jeg ser, hvad der står. Try to do it again after doing the jump around the wall. Jump to the left towards the other hole in the wall. Ah, I see. Længere op, eller? Jeg var ikke en trap, jeg dør endnu, så bliver jeg sur. Du beter den. Nej, det er der ikke. Okay, så det ligner faktisk meget... Hvor vi ikke går ned. Ja, jeg skal lige se. Jeg tør ikke. Det er præcis den samme, er det ikke? Det ligner det. Ligner rigtig meget. Jeg lander lige oven på hovedet, eller? Jeg skal rigtig vildt. Ja, den ligner meget. Nej, shit, det glæder ned. Jeg synes, du skal prøve at tage den samme igen. Ja, jeg tror lige, jeg venter. Åh, det er langt hop, det der. Det her er altså også et rimelig langt hop.
Ja, det havde været noget længere. Jeg har lyst til at prøve. Nej, jeg tør... Jeg kommer til at bruge fucking lang tid, så skal jeg gøre det. Ja, det er også det. Det overgår jeg sgu ikke lige igen. Det er fucking troll. Jeg prøver lige noget. Nu dør du ikke, vel? Eller går tilbage? Nej, det er det. Jeg skal bare lige prøve noget. Ej, jeg hopper lige... Jeg skal hoppe noget senere. Kom sgu lidt mere lead over. Jeg tror bare ikke, man kan nå at komme løb nok. Jeg rammer også lige på kanten. Du mener det sidste? Ja. Det var den sidste, det var ikke. Det var jeg ikke et troll med. Jeg er troll level. Jeg ved, hvor den trollede dig til at starte forfra. Shhh. Nakker vi ikke om, Misko? Der er ingen, der ved. Der er ingen beviser på det. Jeg kender bevis. Ja, det gør også. Oh shit. Der kan man, okay. En skrot. Jeg klarede den også der. Ja, det der, der er skrot for den. Ja, jeg kan også se det. Den der, men den næste der er så også langt. Ja, jeg kan også se det. Det er det samme hop igen, tror jeg. Det er faktisk rigtig langt. What? Jeg burde den samme sted to gange, vel? Kunne han jo godt. Isko, jeg tager et sats. Nej. Jeg tager også den der igen. Den samme. Come here, man, you gotta be more careful next time. This could have sent you back to level 1. Så det... Det er, hvis vi skal igennem. Jeg ved, at den gjorde det i første, men er så nogle af de andre? Jeg skal lige prøve noget. Nu går her. Så baiter den her, og den der, og den her. Kan man så igen? Ja! Isko, jeg tror, jeg måske har fået noget, please. Ja, yeah, Isko, jeg regnede den ud. Yeet. Var det det? Ja, der skal du bait nogle traps. Hvad gennem den her? Ja, du skal bait. Nå, der, det er helt store. Der skal du bait alle traps, og så skal du løbe lige ud igennem den, okay. Den sidste af dem. Kæft, jeg er klog. Ui, mit hjerte. Jeg gad faktisk godt vide, om den var mulig at klare den der. Det tror jeg ikke, den er, for jeg ser ud til, at det næste hop igen, det var endnu sværere. Og der, okay. Ja. Isko, jeg har fundet... Jeg har fundet det hemmelige level. Jeg smadrer den her lame, jeg lader ikke mærke til, at det var et hul. Så jeg går ud fra, at det er det hemmelige level. Level 16! Kan jeg snyde med ballongerne her? Har du ballonger med? Nej. Jeg synes nok, jeg tror ikke, der var nogen ballonger. Jeg kan høre en lander. Og det er der ovenpå. Jeg har snyde med. Ja, vi kan godt tage uden, Isko. Hør man her. Jeg ved ikke rigtig, hvor man kan stå på den måde, hvor man ikke kan. Er du bare... Hvad? Nå. Kæmpe heks. Åh, lol. Det er min måde at lave på klubber. Ja, det er faktisk en rigtig god. Kæmpe git. Nice job, mand. Stop. Vent lidt, Isko. Wait a minute. Der står jo ikke her, at du er den ultimative gamer, som jeg stod sidst. Og der er en hemmelig level mere. Der står, jeg har klaret det igen. Jamen det er også det. Men sidst gang, der stod der. Han er jo den ultimative gamer. Jamen hvad hvis han ikke synes, vi er ultimative gamer den her gang? Jamen det kan godt være, at der er et hemmelig level mere. Jeg må ikke gå igennem her. Fuck. Jeg må hoppe op. Kommer en af dem her, man skal op igen. Ah! Det kan godt være, man skulle... Jeg skal lige bait den der først, og så skal man op her. Ja, det skal man faktisk. Skal man det? Ja. Vi er kloge, Isko. Eller du... Jeg havde sagt, der var et level mere, sikkert. But your journey isn't over yet. Oh my god. Oh shit. It's... Oh my god. Nej, den er ikke åben. Hvordan skal vi åbne den? To open that door, you need to pick a certain bomb. This thing on an air duct. However, that happens to be on level 1. Oh my god. Åh, oh, Isko, Isko. Jeg kan ikke komme op igen. Jo, på en, du tog ikke spawn pad her, gjorde du? Nej. Så nej, du respawner. Jeg tager mappet igen. Okay, husk at smadre den der ting så. Ja, det er sådan, jeg skal lede efter. På level 1. Du smadre den. Nå, der. Wow. Okay, så du går ikke igen, inden jeg kommer derover, okay? Nej, ja. Det lover jeg. Bare jeg smadrer den nu. Prøv lige at tjekke om dørene. Er det dig? Jeg har lige smadret det der noget nu, ja. Ja, der kom eksplosionen helt over hen til mig.
mange har du lige, hallo? Oh my god. Jeg kommer lige over. Hallo, hvor mange har du? Det var min sidste. Okay. Jeg ved ikke, hvad den der gør. Jeg kan også ikke se snemændene. Eller noget som helst. Jeg er... Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Gå her. Det var ikke der, jeg gjorde det, men det er fint. Det er også en god... Det er et godt sted. Faktisk rigtig godt sted. Så! Fuck, jeg ramte. Nå, okay. Bam, bam. Og så er døren åbnet. Vi kan se en skid. Er der... Okay, der er spawnpad. Level 17 simpelthen. Og det ser rigtig fancy ud, det her faktisk. Ah, der er simpelthen parkour herovre. Og på sten, det er... Jeg hader det. Prøv at prøve at klare den idiot. Åh, shit, ikke det her hop. Det... Okay, det er sådan en lille et. Ikke lige ned, tak. Og her. Ja. Kæmpe i disco. Kom igen. Hey, vent lidt, disco. Der er mere parkour lige nede. Man kan komme op med massen, tror jeg. Oh my god, ja. Vi kigger lige ned. Nej. Vi kigger lige ned under først. Det gør, der er et checkpoint. Det er så ikke så meget, der er. Det kan jeg. Men der ruller sådan ud på båden. Ja, heldigvis da. Det andet havde ikke. Bam, bam, bam. Hey, what, der er meget. Fortsætter det? Den er jo lang, mand. What the fuck? Okay, det er som man siger. Ja, ja. Jeg er oppe i masten nu. You got told one last time. Hvad? Oh my god. You just got told one last time. Go find the gun, then shoot the bomb under the bars on top of the ship. Make pickaxe. Ja, det kan selvfølgelig godt være. Jeg har tænkt, hvis den var helt oppe, og jeg lige hoppede ned. Så skal jeg tror ikke, den er heroppe. Det var her. Med her. Jeg har fundet tre ekstra kister. Jeg har fundet pistolen, Isko. Jeg er en gud. Hvor er de der kister henne? I er hernede. Kom bagved. What the hell er det derinde? Åbenbart. Er du klar til boom boom, Isko? Jeg skal lige have våben også, mand. Okay, så kom herop. Og jeg savner den her revolver. Are you ready? Nej, jeg skal lige være med. Hvor er det, du skyder hen? Der er sådan en bump. Er du klar? Wow, så godt du... Wow! Wow, skamer! Og så... Hernede... Er vi så kæmpe gamere nu? Vi er faktisk den ultimative gamer igen, Isko. Vi klarede det rigtigt. Kan man skyde hinanden? Det håber ikke, man kan. Det kan man ikke. Det fikser han på første nær. Der kunne jeg bare ændre. Ja, det rinder. God, det er varmt. Okay, jeg går... Og det må vi bare ikke læse det der, hvor vejen ud hen. Hvad skal man høre? Okay, det her map, det synes jeg faktisk, der var meget bedre end det første. Altså, også det med de ekstra levels og sådan ting. Jeg tror bare, der er en synlig vej her, ja. Det er i hvert fald at komme tilbage til Creative Hoppen. Skrædder, bam!